Jeg kan mærke, at patienterne bliver gladere, fordi at de får lov til at være en del af den behandling, som vi tilbyder. De får mere lyst til at opleve noget nyt, så at man også har en større lyst til at spise og tale med andre og dele den her oplevelse. Det er nemt at implementere i et sengeafsnit. I en travl hverdag for sundhedspersonale, der giver det rigtig god mening, at man ikke skal alle mulige ting, og man skal ikke connecte til wifi. Man skal bare gå ind, trykke start og så vælge den video, man gerne vil ud og gå. Fra starten har jeg været meget vild med dem. Det er super nemt at bruge, og det har lækker design, så det var et stort hit for mig. Udover det normale fysiske træning, så får man også en sansestimulerende oplevelse, som vi ikke kan tilbyde i det daglige. Jeg synes, det er en god opfindelse. Man kan komme ud i naturen og opleve en masse ting, i stedet for at ligge i en seng. Det er jo godt for helbredet. Det er jo mest at gøre en rask, kan man sige. Det er vitaminer for kroppen. Ved at kunne give noget så unikt at få en oplevelse væk fra hospitalsverdenen, som man jo omgiver sig i, så får man mere motivation og mere lyst til at komme ud af sengen.